din gamle krop. Selv din gamle krop. Sid derovre. Det kunne være en gryde, der går ild i, og Brian vil så demonstrere, hvordan vi kan slukke det. Det, der er vigtigt, når vi skal slukke en ildebrand, det er, at branden kan eksistere, så skal der være noget varme, der skal være noget luft, og så skal der være noget, der kan brænde. Hvis man fjerner en af de tre ting, så kan en brand ikke længere eksistere. Og det, vi viser nu, det er, hvordan vi fjerner luften fra en brand. For vi fjerner luften fra en brand, så slukker den helt automatisk. Det, I skal forestille jer nu er det hjemme i køkkenet. Der er en gryde med olie, der er gået ild i. En meget stor gryde bevares. Brian, han viser nu først med et brandtæppe, hvordan vi kan sørge for at fjerne luften. Det Brian gør nu, det er, at han beskytter sine hænder ved at dreje hænderne ind i tæppet, så hans underarm er beskyttet mod flammerne. Og Brian vil nu langsomt nærme sig bålet, og så vil han ligge tæppet nedover, og på den måde kvæle ilden, fordi nu er der ikke luft dernede mere. Luften kan simpelthen ikke trække vejret mere, eller ilden kan ikke trække vejret. Det man skal passe på nu, når man bliver fristet til at kigge, om der stadigvæk er ild, det er, at man åbner ikke fra den side, hvor jeg står, så man får ilden op i hovedet, men man trækker stille og roligt væk på afstand, så vi er sikre på, at man ikke kommer til skade, hvis der kommer flammer. En af de andre muligheder, vi har for at slukke brand, det er ved hjælp af en såkaldt pulverslukker. Og den findes i mange hjem og på skoler og bygninger rundt omkring. Og det, der er princippet med en pulverslukker, det er stadig, at vi lægger låg på, vi fjerner den, og når luften er fjernet, så dør ilden. Det, man skal tænke på, når man bruger en pulverslukker, det er, der er tryk på, så man må ikke sprøjte lige ned i flammerne, fordi så risikerer man, at det hele bluser op. Så det Brian vil gøre, det er, at han vil forsøge at lave et låg. Thank you.
Thank you.